Hej alle sammen, og velkommen til min helt egen chilismagning. Og her har vi så den der Trinidad Moruga Scorpion. Det skulle være en hids lille sag, men det er vi gerne for at prøve den. En skyld og skål. Maden er godt nok rimelig intens i smagen til at starte på. Man kan godt mærke lidt videre. Hold op. Hold da kæft. Den er stærk. Det er ligesom at man siger, at man tager 1000 græs samuraier og stikker ind i munden, samtidig med at dagen står og banker løs med trykluftbord. På hendes tunge. Hold kæft. Hold man kan mærke sig. Det er vildt. Hold kæft. Jeg skulle aldrig prøve noget lignende. Jeg har slet ikke respekt over for Chili Claus. Hold kæft. Det er vildt. Hold da kæft. Så snakker om den anden jeg tog. Så den her. Så var den anden fandme en bønnespil forhold. Hold da kæft. Så jeg kan godt forstå det med et damplokomotiv. Der kommer lige så stille snigende frem. Det er en mundhest, som Chili Claus siger. Hold da. Hold kæft. Det er sindssygt. Det hjælper ikke engang. Jeg kan rigtig så meget med en rødest. Kæft, det er stærkt. Hold op. Prøv at kigge på mine øjne. Mine øjne.
bliver simpelthen nødt til at lægge mig. Hold op. Kæft, det er stærkt. Det er vildt. Ja, de bliver til noget nu kendt. Hold op. Det er simpelthen en mundeksplosion af den anden verden. Men for små børn, der skal man sgu godt nok ikke prøve det. Hold lidt. Min tunge. Føler ligesom nogen. Sikkert sige noget lige, så bare drejer rundt. Hold op, kan jeg se. Mine læber. Fuldstændig bedøvet. Jeg kan slet ikke snakke ordentligt. Mine tænder føler ligesom, de er på vej ud af mine gummer. Min hals. Til starten med, jeg troede kraftigt med at min hals, den lukkede, den gjorde den. Hold kæft. Kæft, mand. Og den er bare meget. Intens i smagen. Og min næse. Kæft, jeg sveder. Kampe sveder. Det er vildt. Det er særligt bare intens. Jeg kan ikke finde det klinger. Jeg skal finde det.